Hej alle sammen, Nick Martin her fra lavdinegnhjemmeside.dk. I den her video der vil jeg vise jer lidt omkring brugere, hvordan I kan oprette brugere og hvordan I kan bruge brugere i jeres WordPress. Her kan I se jer inde på lavdinegnhjemmeside spil, som er en standard installation af WordPress. Og hvis jeg kører ned her til siden, så kan I se, at der under meta står login. Og hvis jeg går hen på login, så vil jeg faktisk kunne logge ind, men der er ikke nogen steder, man kan registrere sig. Så som udgangspunkt kan man ikke registrere sig på en WordPress hjemmeside, medmindre administratoren tillader det. Så nu hopper jeg lige ind i kontrolpanelet, og vi skal gå ud til venstre under indstillinger og vælger generelt. Så vi kunne se her midt på siden, medlemskab, alle kan registrere sig, der kan man så lige sætte et flueben. Og nye brugers standardrolle, den er sat til abonnement. Jeg kan lige hurtigt gå abonnementerne eller rollerne igennem her. Abonnement, det vil sige, at man kan bare registrere sig, og så kan man gå ind og ændre sin profil. Der er mange, der bruger den her mulighed, når man fx gerne vil have, at brugerne skal registrere sig på en side, før de kan kommentere på diverse indlæg. Så registrerer man sig som abonnent, og kan derefter gå ind og skrive kommentarer. Administrator, ja det siger det sig selv, men som administrator så har du adgang til alt, du kan gøre fuldstændig som ejeren af WordPress site selv. Redaktør er lidt specielt, hvis du fx har flere folk til at skrive for dig, det kan være i en gruppe, et lille startup eller en familie endda, så redaktørens rolle, han kan faktisk gå ind og godkende indlæg, redigere indlæg og sider, og sørge for, at de er, som de skal være. En forfatter kan skrive eget indlæg og godkende eget indlæg, men kan ikke godkende eller redigere andre indlæg. Og bidragsyder er en person, som kan skrive, men kan ikke godkende nogen indlæg. Og hvis jeg lige lynhurtigt viser, hvad det vil sige at godkende et indlæg, hvis jeg går her til indlæg og tilføjer nyt, så kan I se her, når man skriver et indlæg, så vil det altid være i status klade, indtil at man udgiver. Og nu er jeg jo så logget ind som administrator, så jeg kan godt udgive. Men hvis man er logget ind som redaktør, så kan man gå ind, og så kan du udgive andres indlæg. Hvis du blot er bidragsyder, så har du stadig mulighed for at gå ind og skrive et indlæg, men du kan altså ikke udgive det. Du skal have en redaktør eller en administrator til at se det igennem, og så udgive det. I det på hjemmesiden. Så det er sådan set forskellen i de roller der. Men hvis jeg lige hurtigt går tilbage til indstillingen generelt, så sætter jeg et flueben ud på medlemskab, alle kan registrere sig, og jeg vælger abonnent. Det vil sige, at de kan simpelthen bare læse og kommentere på indlæg. Og så trykker jeg på gennem ændringer. Hvis jeg så lige logger ud her fra administratoren, sådan, og går tilbage til lavdinegnhjemmeside, min forside, så vi kan se, at nu er der et link, der hedder registrer. Så på den måde kan man tillade folk, at de selv registrerer på din hjemmeside. Hvis man så klikker på registrer, så skal man vælge et brugernavn og en e-mail, og så får man tilsendt en kode. Og gør man det, ja, så har jeg har valgt den til, at standardrollen er abonnent. Hvis jeg lige hurtigt logger ind igen, så kan I også, hvis I gerne vil styre processen helt selv, gå tilbage til generelt, fjerne, hvor I kan registrere sig, gennem ændringer, så gå tilbage til brugere, tilføjning. Her der vi så kunne gå ind og tildele brugernavn, e-mail og andre oplysninger og sætte et flueben ud for at sende adgangskode, hvis man for eksempel man har aftalt med, at du skal være med som bidragsyder eller som redaktør eller bare have lov til at skrive på din hjemmeside. Så kan man vælge rollen alt efter for, hvad det er for en person, som man inviterer ind på sin WordPress. Jeg vil dog bare lige sige, at hvis man bliver administrator eller redaktør, så vær selvfølgelig sikker på, at det er en person, som du kender og stoler på. Og for sikkerhedsmæssige årsager. Så det er sådan set lige i korte træk, hvordan man bruger brugerfunktionen
i WordPress. Man kan så selvfølgelig også efterfølgende gå ind og redigere sin egen profil. Man kan skrive lidt om sig selv og lægge nogle andre oplysninger ind. Der findes mange andre måder at bruge brugersystemet på, og der findes faktisk også udvidelser. Der er et rigtig fedt plugin, som gør, at du kan tildele et billede af dig selv, hvis det er det, man har lyst til at gøre. Og helt til den avancerede version, at du kan rent faktisk installere et socialt netværksystem på dit WordPress-site. Så du får faktisk en lille mini-Facebook, hvor du kan gøre en masse forskellige ting. Med den her video, der vil jeg bare lige give et kort indblik i, hvordan bruger virker. Jeg ved, at jeg har fået nogle mails omkring, hvordan det ledes, hvis der er flere folk, som skal skrive til hjemmesiden. Så det er altså på den her måde, at I gør det. Jeg tilføjer mine ord, giver min rolle, og så er det sådan set klar til at gå ind og tilføje indlæg og sider på din hjemmeside. Det var alt for nu. Jeg håber, du har fået lidt ud af videoen, og så tales vi ved i nogle kommende videoer.